midt. Ja, godt spil. Der var en, der hoppede ud. Bare tro på det. Den der B. Fuck, det er godt. Defuse. Jeg tror, jeg skal defuse. Der er en, vent. Bare hold den ind. Oh, kæft, det er godt spillet. Ja, det er. Monster. Nej, de hørte, de ramte mig. Breaker. Ja, yeah, man! Ned, og så skulle I igennem. Kæft, det var godt, det der Looney. Push it to the limit. Defend defensive one. Play more than second mid. I don't mid kill. For that loud ace man. Nej. Jeg kan ikke hoppe op. Oh my god, BB. Hahaha. Nå, skud, de er med jo. Hold nu kæft, de larmer. Han kommer derude, UK, middag. Taken. Han er virkelig under. Jeg tror, han går på min AK. Han er AK nu. Kom nu, Mini, kom nu. Save AK. Hvorhenne? Jeg kan godt. Det var sjovt. Træk vejret. Det var bare lige hovedet. Det var godt skudt, Mille. Tak. Det var lige hovedet. Det var det sidste, så du. Okay. Nu skal vi have med Stine, jeg har larm. Hvad er vi så? Vi er to. To til jer, ja. Lige to. Så tænker jeg, også imod, jeg har ikke tænkt mig på kæmpe der. Det tænker jeg, går hen imod. Så hører jeg, hvor der er. Jeg ser bare råber. Han er i sniper, han er i sniper! Jeg ser bare råber. Hvad skal næsten vi slå? Det er ærgerligt, at vi ikke kan sende demoen til ham. Ej, så var han der lige alligevel. Åh, så var det bomse! Ja. Han lavede 360. Åh, oh, jeg hører stream. Åh, det var god også. Nice. Jeg går lige ind og slukker din stream, tror jeg. Ej, det kan man godt blive helt forvirret. He's MVP. All right, we're back in San Francisco. Way off the map. Bye, far. Yeah.
Åh, det er voldsomt det der pakke. Har I et kit? Ja, det der. Tryk. Fik jeg det? Fik jeg det? Klip. Du fik ham! Står med en mollo i hånden. Det rammer ikke! Vi stod op på en kant eller sådan noget. Der er to der. Jeg skal have en confirmation. Måske begge to? Ja. Tak. Jeg skal bare lige være lide. Hvad fanden? Cockblock. Prøv at snit mig. Prøv at snit mig. Det var fedt lille. Hvor er hende, Swag? Åh, det var dig! Sorry, Cleo! Jeg så bare en. Og så blev jeg flashet. Jeg vidste sgu ikke, det var dig. Det var sjovt. Jeg nåede bare lige at se en spiller, og så blev jeg flashet. Så skød jeg ham.